Jeg er havren, jeg har bjæller på. Mere end 20 tror jeg på hvert strå. Bunden kalder dem for mine fold. Gud velsigne ham, den bunde knold. Jeg blev sået, mens glade lærker sang over grønne banker dagen lang. Humlen brumlede dybt sin melodi, og et ryle fløjt glid ind deri. I Danmark har vi en stor sangskat af danske sange og folkeviser. Sangen har altid været meget brugt ved folkelige arrangementer og bliver det stadig. Vi har også store personligheder, der kan fremføre og tolke disse sange. Og derfor skal vi i dag møde en af dem, nemlig kongelig operasanger Erik Harbo, der i mere end 50 år netop har gjort det. Og det nye her er jo, at du netop har fået udgivet 2 CD'er, og det vil vi gerne ønske dig tillykke med. Og jeg vil glæde mig til at høre lidt om dit liv og virke. Det første, jeg vil spørge dig om, det er, hvordan startede dit liv med musik, og hvor tidligt? Ja, jeg kommer jo selvfølgelig fra hjem med, jeg siger selvfølgelig, ja. Jeg ved, min far var lærer, ja. Så der har man normalt klaverstående. Ja. Og jeg har en søster, der spillede flittigt, ja. Og jeg var heller ikke ret gammel, inden jeg selv begyndte at spille på klaver. Ja. Det er sådan set indledningen til lidt musik. Ja. Hvad var det for noget musik eller sang, du først interesserede dig for? Nå, det var jo i høj grad sange, min mor var, og min far også, var jo meget interesseret i. I alt med sange, og så lige efter krigen og under krigen, så det har jeg også oplevet, så vidste jeg, at sange var noget vigtigt. Ja. Og det var danske sange, du især beskæftigede dig med? Ja, på det tidspunkt, ja. Ja. Hvad med Carl Nielsen? Jamen, det kom jo, altså, som 12-årig, så oplevede jeg jo det ret fantastisk at blive optaget af en bestemt sang. Jeg tror ikke engang, jeg vidste, at det var Carl Nielsen, der havde skrevet melodien, men jeg kom hjem fra skole, og havde den der melodi til Se dig ud en sommerdag. Den havde jeg i hovedet, og jeg ved, at jeg sang på den hele dagen. Så jeg tror, det var lige ved at irritere familien, at jeg absolut skulle synge den sang. Ja. Men det var jo så Carl Nielsen. Ja. Og den kærlighed, der opstod der, den er jo fortsat usvækket. Ja. Men så tog du jo en læreruddannelse. Der var det jo også sang og musik. Ja, vi havde rigtig meget sang i Haderslev. Ja. Det var jo måske også helt bevidst, at jeg søgte til Haderslev, fordi jeg vidste, at det var et sted, hvor man dyrkede rigtig meget sang. Ja. Altså fra jeg var 16 år, blev jeg bevidst om, at jeg havde temmelig meget stemme. Ja. Og udviklede det faktisk, også inden jeg kom på seminariet. Ja. Men blot ved at stå, ved at synge alt mellem himmel og jord. Ja. Hvilket, på det tidspunkt brugte du jo også instrumenter. Hvad var det for nogen? Ja, det var så klaveret. Ja. Og så på et vist tidspunkt, så kommer, og det var nu meget længe, så kommer guitaren ind i billedet. Ja. Jeg har spillet mange andre ting. Ja. Violin og klarinet, hvad man nu sådan fik i hænderne. Ikke? Ja. Men da du også var soldat i civilforsvaret, der fik du også lejlighed til at bruge din sang. Det var jo sådan, at man brugte i Sønderjylland, at nu jeg var ved civilforsvaret. Ja. Der brugte man, at hvis der var nogen, der havde sådan lidt talenter, så kunne de passende komme ud og underholde de forskellige lejligheder, når Soldatervindeforeningen holdt møder. Ja. Og der blev jeg brugt sammen med min kone, Bente, ved klaveret. Ja. Og det er så helt tilbage fra 1960-61, altså inden jeg var bevidst om, at jeg måske skulle være sanger. Ja. Men jeg havde en stor oplevelse, at jeg kom til København og sang i Ophelia-palæet i marts måned 1961. Og da jeg så er færdig med at synge sådan i 20 minutters program, så kommer jeg ud af salen. Hvem står så derude? Ja, det var ikke en mand, jeg kendte, men senere fandt jeg ud af, at han var betydningsfuld. For det var jo Blikker Hansen. Og så sagde han, spurgte ham, hvor kommer de fra? Ja. Og hvad laver de? Ja. Og så må jeg jo fortælle ham, at han synes, jeg skulle gøre noget mere ved det. Ja. Så det var en god opfordring at få med hjem. Hvad sang du ved den lejlighed? Jeg sang jo nogle danske sange, og blandt andet også I solen går jeg bag min plov. Ja. Og jeg er en af dem, der kan sige, at jeg har prøvet det der med. Jeg har været landmand i 2 år, og har også gået med hest, og lært rytmen at kende, hvordan den nu skal være. Den er også med på det, vi også skal tale om, den nye CD, jeg har sendt ud. Men kan man sige det på den måde, at der blev du yderligere forstærket i, at du virkelig ville gøre noget ved det der sang, da du havde sunget i Ophelia-palæet? Nå, men det tror jeg godt, man kan sige. Ja. Ja, det er også fordi min kammerat, som spillede Poul Andersen, som jeg havde kendt i mange år, som også var sanger, men også pianist,
For han blev ved med at skubbe på og sige, jamen Erik, det må du jo gøre noget ved. Ja. Og så det, jeg fik jo sådan en professionel sanglærer i Odense, og så senere, da vi flyttede til Sjælland, så fik vi selvfølgelig København. Ja. Og det var bandet så vej til Operaakademiet. Ja. Men inden der havde du også fornøjelsen af at være med på noget amatørserie. Hvad var det? Nej, det var mere, at jeg spillede jo til alt muligt, når der var brug for det. Ja. Pianister var der jo altid brug for. Ja. Og det, sådan er det jo med, ved man med, hvis man kan betjene et klaver. Da du så valgte at søge optagelse på Operaakademiet og Kongelig Musikkonservatorie, hvordan var det forløb så? Det var jo heldigvis et kort forløb. Nå. Jeg har jo egentlig sunget i mange år. Ja. Måske uden at vide alt om, hvordan man skulle. Men jeg gik halvandet år på forskolen, hvor man jo også kom ind på teateret. Ja. Og faktisk også fik lov at deltage i forestillinger. Ja. Og så kom med de to hovedår på operaskolen, og så var jeg færdig i 67. Ja. Og fik så med det samme et engagement i operakoret. Ja. Og samtidig blev jeg også solist, i det jeg fik tildelt nogle solistpartier. Ja. Og så i 70, der fik du... Jeg kunne stoppe i operakoret i 70, og så blive solist. Ja. På hele tiden. Ja. Hvordan var det? Nu var man så vant til det. Man var vant til at bestille noget, og man både skulle passe et job i operakoret, og så samtidig være solist. Ja. Og det betød jo samtidig, at nogle aftener sang man både i koret, og så på et vist tidspunkt, så gik man op og klædte om, og så trådte man ind som solist. Ja. Sådan var vilkårene dengang. Ja. Det var virkelig et fuldtidsjob. Det var det. Ja. Hvad så? Var der også noget med at øve og sådan noget indimellem? Altså det var klart, at man på operakademiet, der begyndte man klokken 9 om formiddagen. Ja. Og tit havde man jo også taget aftenerne med, ikke? Ja. Så det var en spændende tid, men også en anstrengende tid, vil jeg sige. Er der nogle ting fra den periode, du især husker? Nå, jamen, hvad skulle man være som sanger? Skulle man være den store operatenor, der sang i La Bohème, Rodolphe og i Tosca, Cavaradossi og sådan nogle ting? Jeg kunne jo alle de der værker. Ja. Jeg indstuderede faktisk en lang, lang række operaer, også på italiensk. Ja. Men vores leder derinde, den kongelige kapelmester, John Fransen, sagde jo, efter andet år af eksamen, så sagde han, ja, Harbo, de er buffo og spiltenor. Jeg tror, de skal tænke på, at det er der, deres styrke ligger. Ja. Det vil jeg jo selvfølgelig ikke høre på. Jeg troede jo, man skulle være den store lyriske tenor. Ja. Men han fik jo ret. Ja. Men det forhindrede jo så til gengæld ikke, at man jo kunne beskæftige sig med lyrisk sang, når man sang danske sange. Og det har jeg jo gjort gennem alle årene. Ja. Og det blev jo også bestyrket, da jeg fik Astrid Schütz som lærer. Ja, lige netop. Fik jeg lært jo rigtig meget. Jeg har i forvejen haft en utrolig engageret lærer i fru Anne-Marie Mortensen, som har hjulpet mig meget med operaen. Ja. Med hensyn til koncerter, der var det jo såvel i Danmark som i udlandet. Hvordan var det? Ja, altså man begynder jo som sanger. Det var ikke så meget, man må optræde, mens man er på Operaakademiet. Ikke dengang. Nej. Men selvfølgelig var man ude i mange små foreninger og synge. Ja. Og jeg har da både sunget Schumanns Dichterliebe og den slags ting på koncerter rundt omkring. Også mens jeg var på Operaakademiet. Ja. Men så kom det jo... Da man så først var færdig, hvis man kunne få fri til det, så kunne man jo tage hen, hvor man ville. Ja. Men det var, jeg må sige, at markedet for en sanger med klaver i Danmark er ikke stort. Nej. Hvorimod, det fandt jeg så ud af, at hvis man havde sådan en med her, som har så gitaren, så var der så meget store muligheder. I Danmark? I Danmark, ja. Det er jeg. Hvorfor? Sanger burde jo måske nok tænke på det. Der er jo ikke, jeg er måske en af de få sanger, der kan betjene en guitar, ikke? Ja. I hvert fald er operasanger. Ja. Guido Papatano kan også, men ellers er der ikke mange, der har spillet guitar. Nej. Men det betyder, at man jo faktisk kan gå ud i sin fritid. Ja. Og hvis man får lært det, og kan så lave optrædener. Ja. Men altså, for eksempel, når du rejste i udlandet, hvad optrådte du så med? Jamen, i udlandet, det var især på det tidspunkt, det var opera. Ja. Men jeg havde også nogle engagementer i Tyskland, i Nordtyskland, fordi jeg kendte en pianist, en cembalospiller, som lavede rigtig mange koncerter, hvor jeg faktisk sang barokmusik og den slags kirkemusik og andre ting i en række år, hvor hun faktisk lærte mig, hvordan gør man det. Ja.
Som pianist, hvem har du da benyttet dig af? Jamen, jeg har jo blandt andet Friedrich Gürtler, ja, som var spillet til min debutkoncert i 1972. Ja. Den fandt sted både her i Roskilde og i København, ja, på konservatoriet selvfølgelig. Ja. Og det er der, jeg har jo faktisk en indspilning med fra min første, på min koncert, debutkoncerten der i 72. Jeg var jo for længst debuteret på operaen, ja, og det skete jo allerede i 66. Ja. Men det var jo almindeligt dengang, at en sanger, sådan, så skulle man være anerkendt, som om det var så lave sådan en liste aften, kaldte man det. Ja. Og jeg blev inviteret af Roskilde Musikforening til at lave det her nede i lidt i deres regi. Ja. Og det var meget spændende. Ja. Stort program. Ja. Gennemgået hos Axel Schütz. Ja. Sang efter sang. Ja. Ja, fordi det var jo også det, jeg ville spørge dig om, angående din uddannelse, fordi der har du jo netop haft Anne-Marie Mortensen og Axel Schütz. Hvad har det betydet? Ja, og jeg har også gået med hos mange andre lærere, ikke? Ja. Der er jo Storegård, som jo på det tidspunkt var meget, meget kendt lærer. Ja. Jeg har jo fået undervisning i udlandet. Ja. Og det var naturligt, at man forsøgte at dygtiggøre sig, ikke? Ja. Men når man nævner sådan en som Axel Schütz, det var jo også et stort navn. Ja, Axel Schütz, det var i høj grad interpretation. Altså, hvordan udfører man en sang? Ja. Især, hvordan udtaler man det danske sprog? Ja. Og det var han jo en mester. Ja. I at fortælle om. Ja. Men på et tidspunkt begyndte du jo også at indspille plader. Jamen, jeg begyndte jo at spille guitar omkring 74-75. Ja. Og det, på en eller anden grund, så gik det faktisk rigtig stærkt med at få lært det. Sådan at jeg allerede i 76 havde modet til at gå i studie, ja, og indsynge sangen. Ja. Blandt andet fra det her, bare lige et eksempel her. I himlen sidder Guds engle små, rundt om det store kateter. De sidder der alle med vinger på, og blæser så smukt i trompeter. Den kom med på min første LP i 1976. Ja. Og den, så samtidig lærte jeg jo sådan en række arrangementer. Det havde jeg jo lært engang. Ja. For lille orkester, violin, ja, fløjte, kontrabas. Ja. Ja, for det har jeg netop også læst, at du selv skrev melodierne. Ja, til det, jeg skrev nogle melodier, men jeg arrangerede alle de kendte sange. Ja. Så for lille orkester. Ja. Angående de her udgivelser, hvor mange er det så blevet til? Ja, jeg lavede i sin tid 9 LP'er. Ja. Hvor den sidste, en Bellman i 1990, den kom på CD. Ja. Ellers var det jo ikke almindeligt dengang, at man, det var på plader. Ja. Og det, så var det så på, ja, vi har dem jo stående her. Lige finde dem frem, vise dem frem her. Det var den første. Ja. På et eller andet tidspunkt kom vi så til Blikker. Det var i 82. Ja. I 200-året for digteren. Ja. Og ja, så var jeg her, for eksempel en Lærke Lette. Det var i 85. Ja. Det var sådan sange fra, da man sang under krigen. Ja. Det var 40-året for Danmarks befrielse. Ja. Men kom de så på kassettebåndet. Det blev man også ved med at spille op i 90'erne. Ja. For det er jo helt slut nu. Ja. Det må vi jo indrømme. Ja. Det. Men så fik jeg lov til her for et stykke tid siden at genudgive disse ting her. Det har jeg været meget glad for. Ja. Men jeg skal lige, med hensyn til koncerter, der har du jo både haft i Tivoli og på Rebild og Jenle. Hvad har det betydet for dig? Jamen altså, det var, når først man kom ud med det her, og der kom en plade. Ja. Og det betød i 1976, at det stod, jeg tror, jeg blev måske nævnt i en 30-40 aviser her i Danmark. Ja. Og der blev skrevet i hvert fald over 10 anmeldelser af sådan en plade. Ja. Det finder jo ikke sted i dag. Nej. Men det gjorde man dengang. Ja. Og det læste folk jo. Ja. Og så blev man da ringet, og man blev spurgt, ikke man ville være med. Ja. Og de var jo klar, der sender man selv ind. Ja. Det, så 5 år i træk, så havde ikke i træk, nej, men sådan over en årrække, så havde vi så de her sådan en koncert med danske sange og viser. Ja. Og så har jeg 3-4 musikere med. Det var meget spændende. Ja. Du har jo også vundet Nordens sangkonkurrence. Ja, det var da lidt tidligt i forløbet. Det var allerede i 1971, ja, hvor der blev afholdt en konkurrence, hvor tenor og basser konkurrerede sammen, og sopraner og alter, stemmetyperne. Ja. Så der var kun 2 præmier, ikke? Ja. Og jeg vandt den danske præmie sammen med Inga Nielsen, der vandt sopranpræmien. Ja. Så tog vi det Finland, men der var der ikke nogen af os, der vandt noget. Nej. Der var vi også i konkurrence med nogle af Skandinavis betydeligste sangere. Ja. En svensk og en norsk og en finsk sanger, som har gjort sig på verdensplan. Ja.
Så sådan er det. Ja, vi skal også snakke lidt om det sidste nye, og det er jo dine indspillinger af dels danske sange og dels folkeviser. Hvordan er det kommet i stand? Fordi det bevirker jo, at de nu kan bevares for eftertiden. Ja, det her har det jo at gøre med de gamle LP'er, som vi lige har kigget på, at jeg fik lov at vælge ud, hvad jeg ville bruge, og så kunne jeg selv lægge til andre numre, som man så har indspillet gennem årene, eller har indspillet her i denne sommer, vi lige har haft. Ja. Og det gælder så her for eksempel med de danske sange. Ja. Jeg valgte jo bevidst, at der skulle være en med danske sange, og der skulle være en med viser her i første omgang. Ja. Og her er så en række noget, min kone spiller til for. Ja. Vi lavede et par indspilninger, blandt andet den hedder Sommerens Toner, af en nulevende digter, Marianne Berg, der skriver, og har skrevet nogle årstidssange, og jeg har lavet 6 melodier forløbig til hendes sange. Ja. Og lavede vi også en ny, Hvor smiler fager, skulle vi også lave. Og så er det sådan en blanding på 34 danske sange. Ja. Der kan jo være meget mere på sådan en CD, end der kunne være på en grammofonplade. Ja. Visepladen er jo, der er der ikke ret mange fra LP-pladen. Det er i høj grad indspilninger, der er taget undervejs, som folk har været flinke til at optage mine koncerter. Jeg har fået et bånd udleveret, og så har man kunnet sætte det på den her plade her, og det var, hvis det var godt optaget. Ikke? Er det almindeligt at synge viser? Altså, vi har jo været nogle operasanger, der synger viser. Ja. Men jeg ved ikke, hvor mange der gør det i dag. Men der er en enkelt, der synger Bellemann. Men jeg har jo sunget rigtig meget Bellemann. Ja. Men det er jo meget, jeg synes, det er meget vigtigt for en sanger, at man bevarer den der, man har de der med visesangen og sangen. For det er også godt for stemmen at beskæftige sig med andre ting end med operaen. Men hvad er forskellen på viser og sange? Jamen, det ved jeg ikke. Nå? Det kan jeg ikke forklare. Nej. Fordi nogle viser er jo virkeligheden sange. Ja. Og i grund af måske er seriøsiteten. Ja. Og nogle sange, dem fortolker man jo som viser. Ja. Så det er vigtigt. Det hedder bare danske viser og sange. Men du har jo også fået Bellemann med. Ja, jeg er endnu ikke. Jeg udgav en CD der i 90. Ja. Men jeg arbejder i for øjeblikket med, at der i februar måned i 12, der kommer der en DVD, hvor jeg synger Bellemann med en koncert inde i Bymuseets havesal. Ja. Og den kommer til at vare over en time. Ja. Og det er vist nok, det siger de fleste, meget festlig og fornøjelig. Ja. Det er så alle de kendte Bellemann-viser, som vi skal have der. Ja. Nå, stem nu fiolen, hej se du rapper dig, hej så gamle du ræk, og så videre. Eller gubbenoa. Og den stil der, eller Fjellin Vingard syns på hakker, hvor jeg også altså har igennem alle årene bevidst har sunget på dansk. Ja. Lette sommerfugle vinger i en dis så kølig bly. Sej i hakkeparken. Jo, det er alle disse, jeg tror jeg har sunget over 30 sange af Bellemann på dansk. Ja. Men det betyder ikke, at jeg ikke kan nogen af dem på svensk, hvis der er brug for det. Ja. Men de er nemmere at forstå. Ja. Bellemann er, det er et helt univers for sig, som jeg har forsøgt at sætte mig ind i igen mange år. Ja. Hvad har betydet mest for dig i din karriere? Opera, danske sange eller? Ja, det, jeg ved ikke. Det var selvfølgelig nogle år, hvor operaen var det vigtigste. Det kom til at tage udlandet og synge nogle gange også. Og være med i nye scenesættelser. Men jeg var på den anden side i en periode for Det Kongelige Teater, hvor vi i høj grad led under, kan jeg vel kalde det for repertoiremangel. Vi har jo ingen penge. Nej. Igennem 80'erne, efter oliekrisen, blev det jo sparet og sparet, og det varede jo faktisk helt til 90, før Det Kongelige Teater endelig igen fik bevilget, så vi kunne begynde at spille nogle flere. Vi havde måske 3 premierer om året, så selvfølgelig blev det til mange forestillinger, men genoptagelser, og jeg kommer til at synge mange roller, men det har jo slet ikke været sådan, som tiderne har været siden 95 og så frem til nu, hvor man har haft et kæmpe repertoire. Ja. Måske synes jeg, uden at være, skal kritisere noget, så vil jeg sige, jeg synes måske nok, sommetider er vores
vores forestillinger. Jeg synes, de var lidt mere gedigen karat. De fulgte materialet lidt mere. I dag er det jo sådan, modernismen har jo holdt sit indtog i operaens verden, og samtidig kan man hverken finde hoved eller hale i nye instruktioner af opera. Det er jo blevet, instruktørerne er blevet ene og eneherskere, og så er de jo næsten ligeglade med komponisten og alle tekstforfatteren, og det kan være lidt svært en gang imellem at holde ud. Ja. For vi ved godt, at mange så siger, jamen I er jo nogle gamle Jeronimusser, men jeg ved ikke rigtig, hvorfor operaen skal forlade det oprindelige grundlag. Jeg synes, jo, man må godt modernisere, og noget kan tåle 100 års modernisering, ja. Og nogen kan tåle 50 år. Ja. Men derfra til at sætte en værdig opera op lige til vores tid, der ved jeg ikke, om der er nogen, der overhovedet i dag har kapacitet og hjerne til at udtænke det rigtigt. Ja. Det er min fornemmelse. Ja. Men det er jo sådan, at de senere år har du og din hustru jo glædet masser af mennesker med at tage ud og synge. Jamen, og det har vi tolke gjort hele tiden. Det har vi gjort lige siden 1970. Ja. Vi er måske 1500. Jeg har ikke talt på det. Nej. Det kan også være 2000, ja. Men jeg ved det ikke. Og det er også forkert, men nogen fører jo bog over sådan noget. Ja. Det har jeg ikke gjort. Nej. Og vi har været i alle mulige lag, ja. Og i utrolig mange kirker, ja. Også med kirkekoncerter. Ja. Det er jo et felt helt for sig. Ja. Og også med almindelige sangaftener, ja. Hvor vi veksler mellem guitar og klaver. Ja. Og så har jeg jo i de sidste 15 år brugt mad og holde sådan en slags litterære foredrag, ja. Med H.C. Anders, Aakjær, Bellman, Blicher, ja, selv Grundtvig, Ingemann, hvor man altså holder et lille foredrag, og så synger man sange. Og det er altså en eller anden, det er en form, som faktisk mange er rigtig glade for. Ja. Det er måske lidt mere underholdende end et almindeligt foredrag, ja. uden musiske indslag. Jeg ved det. Men også et givetigt foredrag, fordi, eller en givetig måde, fordi det giver folk et andet indblik. Nå ja, ja. Man bliver jo, man får jo ligesom, jamen, så læser jeg jo også op, ikke? Ja. Altså man får et indblik, ikke bare i digterens liv, men man hører også, hvad det her digter har beskæftiget sig med. Ja. Og H.C. Andersen, det var jo i 2005, det var jo et stort år. Ja. Men jeg vil til gengæld sige, at der er jo ikke rigtig nogen, der har givet høre H.C. Andersen de sidste 5 år. Ja. Det. Men her til sidst, så er det jo sådan, at der nu vil følge nogle flere udgivelser til af dine, ja, gamle ting. Ja, der kommer blandt andet en Jeppe Aakjær-plade. Ja. Det er bestemt. Ja. Og så kommer der en Blicher, håber jeg. Og så kommer der i hvert fald den der DVD med Bellman. Ja. Så har jeg måske også gjort det godt. Ja. Men det betyder ikke, at jeg har jo et par hundrede optagelser liggende alt i alt. Ja. Men man skal heller ikke plage folk med alt. Det. Men det er i hvert fald med til at bevare den danske sangskat, og det må, ja, være noget meget centralt. Ja, ja. Jamen, noget meget vigtigt for mig har jo gennem alle årene været det at sidde her ved klaveret og finde ud af at lave melodier. Ja. Fordi det er det her, der er foregået ved det gamle Hindsberg, ja. Og det er blevet til rigtig, rigtig mange, ja, 100 melodier. Ja. Og især der i, efter, jeg havde en pause på mange år, men der kom den der salmekonkurrence, ja. Og der skrev jeg 4 salmer og sendte ind. Det gav ikke noget. Nej. Men samtidig kom jeg i lag med at lave nogle årstidssange af Marianne Berg, ja. En præst i København. Og der har jeg lavet 6 stykker. Ja. Og blandt andet den der Danmarks sang, ja. Som jeg tror nok, du har lige hørt den lige, ja. Nu, og som du kan bruge til det her program. Altså, ja. Bare et par vers. Der er, ja. 6 vers i alt. Men det korte og det lange, det er, det har været rigtig dejligt at møde dig, og det er virkelig skønt at høre jer tolke disse sange. Ja, ja. Og jeg vil håbe, vi kan fortsætte med i mange år endnu. Så jeg vil. Ja, Ruth, vi har jo talt om det her i mange år, at du skulle lave et program. Så nu har vi så fået gjort, ja. Det. Ja. Og det vil jeg gerne sige dig tak for, og fortsat held og lykke med det. Ja, tak skal du have. Sommerens toner er lagt i mit sind, alle nuancer tæt farvet ind. Sansernes forråd er helt fyldt op, alting om dig er en sang i min krop. Danmark, om dig og mig,
Himlen har kærtegnet vandspejlet skin. Lydbølger skumsprøjt bæres af vind. Dråbevis tones nuancer op. Sommerens sange er lagt i min krop. Danmark, om dig og mig. Ja, du sagde ordet virke. Det kan vi jo så lige så godt tage denne bog frem med det samme. Ja. For det er jo også at virke ved, at man finder bøger, som næsten ikke har været udgivet af Blicher. Og så graver man ned, og så finder man ud af, at det er der noget, der var værd at udgive. Og måske ovenkøbt med billeder og det hele på Gyldendal i en stor, meget pragtfuld udgave. Ja. Det er jo altså en af delene. Ja. Men ellers har man jo, virker man jo for de knap 400 medlemmer, vi har. De får som regel en bog om året. Ja. Eller måske en DVD eller noget andet. Ja. Hvordan startede det med Blicher-selskabet? Det blev påbegyndt jo i 1951, hvor der var nogle kloge herrer, der mødtes i København. Felix Nørgaard blandt andet. Og programredaktør på Danmarks Radio. Han mødtes med en række jyske, må vi nok sige, personligheder, ja. Og de startede så, eller satte Blicher-selskabet i gang efter nogle, sådan et halvt års forhandlinger og forløbige overvejelser om, hvordan det skulle være. Ja. Og formålet var jo så at prøve at uddybe og udbrede kendskabet til Blicher. Der er ikke lavet om på de der formålsparagraffer. Nej. Det var jo at virke, og så også at have hjemsted i hovedstadsområdet. Ja. Fordi Jylland, de kunne have godt. De har deres Blicher, ikke? Ja. Men hvordan udbreder man ham på Sjælland? Ja. Du er jo en af dem, der virkelig har arbejdet for det, og derfor så kunne jeg også godt tænke mig at spørge, hvordan er dit forhold til Blicher startet, eller din interesse for Blicher? Jamen, den er begyndt faktisk fra, jeg var næsten var barn. Ja. Min far havde selvfølgelig Blicher på hylden, en fin udgave af Bindstov fra 1882, 100-året for Blichers død, Blichers fødsel. Og han havde mange andre bøger også, som vi så læste. Og havde på realskolen havde vi faktisk en lærer, som var god til at informere. Ja, kan du huske, at jeg var op i en landsbydagens dagbog til en af de der eksamener, af de sidste eksamener. Ja. Jeg synes, vi skal, inden vi går videre med det, så synes jeg, vi skal høre lidt om, hvem var egentlig personen Steen Steensen Blicher, når vi sådan senere skal tale om hans bøger. Hvem var han? Jamen, han er altså ud af en præsteslægt. Ja. Faktisk en række. En præsteslægt, som er ret betydelig. Ja. Og de fem brødre der, hans far og fem brødre, de har nok præget det jyske samfund i høj grad. Ja. Og derfor Steen kunne selvfølgelig også være præst. Ja. Så studerede ligesom alle andre, kom til København. Ja. Oplevede jo disse meget drastiske tider i Danmark med under Napoleonstiden. Både slag på Reden og Københavns bombardement 1807. Der jo sendte ham hjem til Jylland i hårdt år, fordi byen var bombarderet. Ikke? Ja. Men han blev som sagt færdig i 9, og kommer så til Randers, og her starter så, kan vi sige, karrieren. Ja. Det, der er specielt ved forfatteren Steen Steensen Blicher, det er jo, at hans værker, det er jo sådan små fortællinger eller noveller. Kan du ikke fortælle lidt om det? Jo, altså han ville ligesom alle andre digtere på det tidspunkt, han ville være poet. Ja. Men han fandt jo så ud af efterhånden, at hans styrke var jo fortællingen. Ja. Den der ganske almindelige fortælling om almindelige mennesker, ofte selvfølgelig i forbindelse med personer, han har truffet. Ja.